덴마크는 다른 북유럽 국가들처럼 오래전부터 폐쇄적인 학교 공간을 바꾸어 나가려고 노력해왔습니다. 학교라는 공간이 학생들을 가르친다고 생각합니다. 이 학교에서는 획일화된 일자형 복도는 상상할 수 없습니다. 대신 1층부터 5층까지 계단으로 연결됩니다. 이 계단을 오르내리면서 친구와 만나고 소통합니다. Det er et ret åbent gymnasium, så der er man god til at få sociale kompetencer og andre, man lærer nogle andre mennesker at kende. Altså her på skolen, der har vi forskellige arrangementer på skolen jo. Forskellige ting, vi kan lave med hinanden. Man kan så lave afleveringer, man kan fodbold nede i idrætssalen. Altså man kan lave mange forskellige aktiviteter. 난간을 타고 내려오지 말라고 주의를 주는 사람은 없습니다. 열린 공간에서 자유로운 학생들의 모습이 인상적입니다. Og forskellen mellem det her lokale og et åbent gruppelokale, eller holdlokale hedder det, er bare, at du kan lave flere ting inden for et klasselokale, som er aflåst og lukket af med ruder. Men hvis man for eksempel har fået omlagt elevtid, som det hedder, til at regne på en matematikaflevering, så behøver man jo nødvendigvis ikke at sidde i et holdlokale med en tavle, hvor der ikke er støj. Der kan man jo godt nøjes med at sidde ude i et gruppelokale, eller op i loungen, eller noget. 이 학교에서 상징적인 공간은 휴식 공간인 라운지입니다. 커다란 베개에 누워 친구들을 만나고 함께 숙제를 하기도 합니다. Ja, altså det er bare et sted, hvor man sidder sådan ret behageligt, uanset om man laver sådan noget fagligt eller bare sidder med sine venner. Vi bruger den sådan mest til bare at sidde her og chille, men der er også mange andre, der bare sidder og laver opgaver, hvis de har noget for. Det var generelt et pausested, hvor man kan sådan sidde og snakke eller lave lektier, man kan også lave lektier eller spise op eller sådan noget. 학생들의 자유를 존중하는 공간. 전문가들은 이런 개방적인 분위기가 학교 폭력을 예방한다고 말합니다. 라운지에서 눈을 돌리면 만나는 풍경. 지금은 수업 중입니다. 이 학교의 많은 교실들은 문이나 벽이 없습니다. 수업을 진행하는 교사는 물론 학생들도 주변의 소음에 익숙합니다. 스스로 집중하는 방법을 찾아야 하죠. Man kan sige, på Ørestad Gymnasium, der er det sådan, at der er jo mange forskellige undervisningsmiljøer, og det er meget åbent på skolen. Det vil sige, der er også mange ting, man kan blive forstyrret af. Så hvis man skal klare sig godt på Ørestad Gymnasium, så skal man også have rigtig meget selvdisciplin. Man skal kunne håndtere forstyrrelser. Men sådan er det jo også ude i det virkelige liv. Sådan er det også i hverdagen. Sådan er det også, når eleverne får et job. Hvis man kan håndtere forstyrrelser og benytte de muligheder, der er i bygningen her, så har man nogle unikke muligheder for at optimere sin indlæring. Så jeg vil gerne lære det her med sådan der, at være mere selvstændig. Det her med, at du sidder i et åbent areal. Du sidder ikke sådan inde i et lukket areal. Så jeg tror, jeg vil gerne lære at være sådan selvstændig og lære selv. Altså det her med, at du skal selv motivere dig til undervisningen. 학생의 자율성을 키우는 공간.
그런데 한쪽에서는 우리에게 익숙한 교실 공간을 만납니다. 이 공간에서는 교사의 주도로 수업이 이루어집니다. 어떤 공간에서 수업을 들을지는 학생들의 선택입니다. Altså man kan sige, det samme er jo, at man kommer her for at lære noget, og man er social, men forskellen er jo det her med, at vi har de åbne klassemiljøer. Så det er, at man ligesom kan sidde og kigge ud over hele skolen, mens man har undervisning, og man er meget mere sådan, det gør også, at man kommer meget tættere på de forskellige klasser, fordi man hurtigere møder hinanden ude på gangen og sådan noget. Det må nok være i lokalerne på første det lukkede lokaler, fordi der kan man både sådan gå ud på gangen og sådan lære, og der kan man også sidde inde i et lokale og lære imens, så er det også rart nogle gange at være inde i et lukket lokale, selvom det er sted, det er ret frit. Bare for elever generelt, altså vi ville jo ikke kunne være her, hvis det var, der ikke var lærer, og rigtig rart. Man kan også bare komme til lærerne, hvis der er noget eller sådan. Fordi jeg ved godt, man siger det der med, når man starter på gymnasiet, så har man ikke en lige så tæt tilknytning til sin lærer, som man havde i folkeskolen. Men her føler jeg alligevel, at man har en ret tæt tilknytning til nogle af lærerne i hvert fald. 학생들은 학교가 정하는 한 가지 형태만을 좋아하지 않습니다. 스스로 선택하고 싶어 하죠. 공간마다 할 수 있는 것이 다르기 때문입니다. 다양한 공간, 다양한 방식의 수업이 존재하는 이유입니다. Så man kan sige, at det handler om at møde den enkelte elev og løfte den, få det bedste ud af den enkelte elev, sådan at den enkelte elev får mest mulig læring, så de bliver dygtigst muligt, mens de går her anderledes og utraditionel måde, så skal læreren hele tiden være sikker på, at alle elever også forstår den måde at blive undervist på, at alle elever får en udbytte af undervisningen. 이 학교를 설계한 건축사무소. 덴마크에서는 학교 공간을 설계할 때 건축가들이 디자인에 참여합니다. 디자인. 표준화된 설계에 따라 학교를 만들었던 우리 교육에서는 들어보지 못했던 단어입니다. Altså jeg tror, at selve bygningen er jo designet som et meget transparent hus, og man skal kunne se, at der er aktivitet, og man skal kunne se, hvad der foregår. Så jeg tror, at det har været vigtigt for os, at man kunne have sådan en visuel connection gennem skolen. Men man kan jo også kigge ud, så når lærerne står inde i et klasselokale, så kan de jo også kigge ud af det lokale og se, hvad der foregår udenfor. Så det er lidt begge veje. Hvilke spaces i en skole skal være for eleverne? Jamen det tror jeg jo alle spaces skal være, og jeg tror det er vigtigt, at eleverne føler sig trygge og de er glade. Jeg tror det er vigtigt, at der er godt dagslys og godt indeklima, så de føler sig inspireret. 학생들이 학교에서 무엇을 배우는지는 중요한 문제입니다. 하지만 무엇을 경험하게 할 것인지도 학교는 고민해야 합니다. Jeg tror, som jeg startede med at sige, så det architecture shapes behavior er meget vigtigt for os. Så det er netop meget vigtigt, at vi giver noget tilbage til de mennesker, der bor i vores spaces, men at de også er fleksible, så man også som student eller lærer kan indrette sig i de bygninger, vi laver. Og så er det også meget vigtigt for os, at bygningerne giver noget tilbage til det område, som de ligger i. Så det er ikke tit, siger vi designer from the inside and out, men det er også vigtigt, at bygningerne giver noget til den by og det område, de ligger i.